Nu skal vi til noget helt andet. Vi skal i gang med noget overjordisk. Vi skal i gang med noget med nogle væsener fra en anden verden, end vi kender til. I hvert fald en ønske, man kender til. Nu kender jeg jo så lidt til, fordi jeg er her til daglig. Men vi har fået besøg af mennesker fra det ydre rum. Det vil sige, det er jo ikke mennesker fra det ydre rum. Det er væsener fra det ydre rum, der har taget bolig i nogle af vores elever, som før det skete jo egentlig var meget afholdte på stedet og var rare med at gøre sådan noget. Men der er sket et eller andet. Det er sådan nogle musikvæsener fra det ydre rum, som inden for de sidste 10-20 år har været på studieophold forskellige steder i verden. Blandt andet nogle her, dem vi skal høre først, der er nogle af dem, der har været i Texas, og nogle andre har været i London og sådan noget. Og det har givet en mærkelig resultat på den måde, de spiller på deres instrumenter og den musik, som de har besluttet sig for at skrive. Det I skal høre, det er nogen, der kalder sig selv for Savannah, og de skal spille et nummer, der hedder Peggy. Og det nummer, det er skrevet af en, der hedder Søren Borgesen. Det må I jo så nyde. Her kommer de, med dem her. Savannah med nummeren Peggy. I'm gonna get my lover back, gonna get her back to me. I'm gonna get my lover back, gonna get her back to me. I'm gonna get my lover back, gonna get her back to me. I'm gonna get my lover back, gonna get her back to me. I'm gonna get my lover back, gonna get her back to me.
Så hvad er det, der er ordet Peggy? Var det nogen af jer, der hørte navnet Peggy overhovedet i summen? Det gjorde jeg ikke.